Så er det blevet tid til en ny YouTube-video, og i dag skal vi snakke om det her kreditkort, eller visakort, der hedder Wise. Ja, i dag skal vi simpelthen snakke om det her Wise-kort, jeg har, og det er simpelthen en app, man kan downloade på telefonen og overføre penge til, og få i forskellige valutaer og få et visakort, man kan bruge. Der er nok mange, der kender kortet, og mange, der ikke kender kortet. Dem, der kender kortet, har nok en masse idéer og holdninger til, hvordan og hvorledes. Men nu laver jeg den her video og forklarer, hvad jeg ved og hvordan jeg bruger den. Og der er nogen, der har spurgt mig om, hvordan jeg bruger appen og kreditkortet. Og der er nok nogen, der gør det på en anden måde, så I er også velkommen til at lave en video. Fordi den vil jeg også glæde mig til at se. Men nu skal vi snakke om det her Wise. Det er simpelthen en app, hvor du henter din henter ned på telefonen, og så koder du dit kreditkort ind, og så kan du simpelthen overføre penge til appen i forskellige valutaer. Altså jeg bruger den til at overføre penge i Thai til når jeg rejser rundt i Thailand, og så bruger jeg det her Wise-kort her til at kan betale med dernede og hæve penge i hæveautomaterne. Så fordi når du hæver med de almindelige Visa-kort ned i Thailand, så har du ikke Thai-bat. Så er der vekselgebyr, men det er der ikke, når du bruger det, når de har Thai-bat på kortet. Men den her video, den skal I helst se på en computer, fordi at jeg har lavet en skærmoptagelse, som vi skal se lige om lidt, hvor I kan se, hvordan jeg bruger appen. Og det er kun et lille stykke billede på skærmen. Så hvis I sidder med jeres telefon, så kan det være, at det bliver lidt besværligt at se. Så jeg anbefaler, at I ser den på en computer eller en tv-skærm. Men nu skal vi lige over på appen og kigge. Ja, så er vi kommet ind i appen. Og nu vil jeg prøve at vise jer lidt, hvad I kan gøre herinde. Jeg klipper og justerer nok lidt i det, på grund af, at der er nogle private oplysninger herinde. Men nu tager vi lige, som det kommer, og så vil jeg vise rundt. Her øverst kan I se, der er de forskellige kontoer, jeg har. Euro og danske og Thai-bat. Og i totalt har jeg 57 danske kroner. Og 39, det er fordi, det er det land, jeg kommer fra, men de ligger som Thai-bat. Så, ja. Nede i bunden, der er home og recept og kort. Hvis I tager kort og klikker på, så kommer de kort, I har. Her der kan I se de der kort, jeg har. Det er det der Wise-kort, jeg har. Fysisk. Og det kan I bestille heroppe i højre hjørne ved at gå ind og klikke. Jeg tror, det er 50 kroner, det koster, og så bliver det sendt hjem til jer. Der er noget med, at I skal tage et billede af jeres pas, og så sender de det. Det her, det er sådan et digitalt kort, jeg også har, jeg kan betale med på nettet. Men I kan gå derind og bestille det, og I kan jo en masse ting her med det kort. Det kan varmt anbefales. Men for at få pengene på kortet, det skal vi over se her i Home. Lige nu, der har jeg simpelthen i Thai-bat. Og ja, nu siger vi lige, at vi vil have nogle penge på. Så går jeg simpelthen herind. Og så siger jeg, hvor mange vil jeg putte på? Jamen, jeg tror, jeg vil putte 200 baht på. Og så har jeg gjort det, og det er danske kroner. Og så kan vi sige, vælge, hvilken måde jeg vil vælge på. Der er bankoverførsel. Og den der nummer 2, den kan jeg ikke lide, og Google Play. Jeg har kodet alle mine kreditkort ind på Google Play. Så den vælger jeg lige, fordi så har den alle oplysningerne der. Og så kan man se her, hvad det koster. Totalt 38 kroner, kan vi se. Og så siger vi Continue. Så skulle den gerne overføre det, der svarer til 200 baht. Nu har den lige stået arbejde, men spørg altid lige efter koden, for at være sikker på Google Play. Yes, betal, bum, og så står den arbejder. Den har lige spurgt om oplysningerne på kreditkortet. Og så har jeg overført 200 baht.
Og så klikker man på done. Og nu har jeg 506 bats. Og det svarer til en 95 kroner. Så ja. Nu har vi de penge her. Men nu siger vi, at vi gerne vil have nogle af pengene i danske. Fordi vi er i Danmark og vil bruge kortet. Ja, jeg får lige en besked fra min Google, at jeg har brugt nogle penge. Så der kan du klikke på Thai-batten her. Så kan vi sige Converte der. Og der står 506 bat, men vi siger lige, at vi vil have de 200. Og til danske. Sådan der. Og det svarer til 37 kroner. Og det koster mig lige lidt at konverte dem. Det koster 1 bat. Sådan der. Så nu kan I se her, at jeg har 37 kroner og 306 bat. Og jeg kan selvfølgelig også gå ind og så sige, de der bat siger vi konverte igen. Og så siger vi bare for sjov nu, at vi vil have de 100 bat over i euro. Så vælger vi euro. Der. Så er det 2,5 euro. Og det vælger vi bare ved at klikke på det land der. Vælge. Sådan. Men jeg vil ikke lige overføre feriepenge. Så nu går vi lige tilbage igen. Men nu vil jeg så sende nogle penge til min kone nede i Thailand. Og I kan sende til familie og venner jo. Og det er også bare med at, når I skal oprette, der kan I noget med hernede recept, og så kan I gå ind her, og så vælge i hvert fald land, og hvorhen de skal sendes. Men hvis I har venner, der har Vice og jeres telefonbog, så har I jo direkte deres oplysninger. Så, men min kone, det er Å, her, og der står sådan her. Nu er jeg simpelthen herinde, hvor jeg skal overføre nogle penge til min kone. Og vi overfører simpelthen. Jeg vil overføre 200 baht til hende i dag. Bum. Men så kan I se, så trækker den fra 31. Jeg siger, det er 231. Så skulle en gang være omkring 200 baht til hende. Ja. Det overfører jeg så nu ved at sige continue. Og så spørger han om, hvilken grund det er til, at jeg sender pengene hjem. Der er en masse ting her. Der er noget rejseudgifter og noget medie og sådan noget. Men jeg sender dem til familie, som I kan se her. Og så siger vi submit. Og så sådan der. Så sender vi pengene. Der har lige været nogle oplysninger om hendes konto. Dem har jeg lige klippet væk. Så send from Thai Balance Root, og så siger man bare confirm and send. Og så står den bare og sender stille og roligt. Og så er de sendt. Og det, den har også sagt, det tog kun 14 sekunder at sende pengene. Så nu har jeg sendt penge til hende, og det står her på forsiden. Hun har fået 200 baht. Bum. Der er hele vejen 1, 2, 3, 4, og så lige modsat. Så fik vi et lille indblik i appen, og jeg håber, I kunne bruge noget af det info, jeg har. Jeg har klippet lidt i det, fordi at, der er jo lidt private oplysninger med nogle kontonummer og sådan noget, jeg helst ikke vil have frem på YouTube, men I er jo velkommen til at skrive nede i kommentarfeltet. Som I kunne se, så kan man jo skifte mellem de forskellige valutaer og sådan noget. Og jeg har jo mest brugt den i, Thai baht. Men sidste november, der var jeg en tur i Holland, og der satte jeg jo bare danske penge ind i euro. Og så gik jeg ned og tog rundt i Holland, og så betalte jeg det hele i euro dernede. Det var rigtig smart. Og ja, jeg vil faktisk også anbefale folk, som ikke kun rejser i Thailand, men bare generelt folk, få det her kort her.
Fordi hvis I for eksempel tager på en indkøbstur til Tyskland, så kan I overføre pengene hjemmefra og i euro for en lille, hvad hedder det, margen af det der vekselgebyr. Og så betaler I jo bare med euro nede i Tyskland. Så kommer jeres egen bank ikke at tage den store vekselgebyr og butik og sådan noget. Det har jeg også gjort en gang imellem. Men jeg håber, at I kunne bruge den her lille video til noget information. Men I er velkommen til at skrive en kommentar nede i, under mine YouTube-video her. Og hvis I har spørgsmål, eller så gå ind på den Facebook-gruppe, der hedder Thailand-guide. Det er den, jeg administrerer. Jeg har også en hjemmeside med det, men hvis I går ind på gruppen på Facebook, så, så kan I også gå ind og stille spørgsmål, og der er flere, der rejser i Thailand, der er gode til at svare på spørgsmål. Måske er der nogen, der ved noget andet om det her kort, som jeg ikke ved. Men jeg vil sige tusind tak, fordi I så med, og kan I have det rigtig godt, til vi ses igen.